BS, og nu vil jeg vise jer, hvordan I laver et skin til MacBook. Ja. Først går du ind på Google. Ja, går du lige ind på Minecraft her. Okay. Den her. Ja. Så logger du dig ind, som jeg så har gjort. Ja. Og så åbner du en ny fane. Gå ind på Google. Kan du søge det her. Går du ind her. Så søger du Minecraft. Der. Så er der den her Skindix. Den kan du tage. Den. Der er mange skins af det her. Ja. Ja. Det kan jeg godt lide. Den her hjemmeside. Godt. Så vælger du så den du godt vil have. Det kan være hvad som helst. Den her tager du for eksempel den her. Så ja, kan du lige se den her. Kommer lige om lidt. Se den her. Så trykker du på pilen ned. Så downloader den. Så den her nede. Hiver du den ind her. Hiver du den hen i mappen, der hedder Minecraft Skins. Godt. Og så går du ind i Minecraft. Går du ind på profil. Ja, der er den der. Og så ser du vælg fil. Kan du se, den er her. Så tager du så den her. Burde være den. Ja. Så siger du bare åben. Så siger du upload. Sådan der. Så. Nu burde det virke. Du vil lige teste. Der. Log ind. Går den her. Går den her, for eksempel. Og så. Ja, har du det. Har du dit eget skin. Ja. Du kan også lige se her på min arm. Ja. Ja, det var det.